Jamen, jeg synes jo allerede, der har været mange store oplevelser, så hvis jeg skal vælge en af dem, så tror jeg, det er at lytte til alle mine gode kolleger her i dag, garneret med de gode foredrag, vi har hørt, så er der kommet så mange gode tanker og refleksioner, som jeg kan tage med hjem allerede. Min oplevelse indtil videre har været rigtig god. Jeg er blevet inspireret både af keynote-speakeren Peter Capelli omkring performance appraisals. Jeg tager med mig hjem herfra, at jeg skal være lidt mere vågen omkring, hvordan vi har samtaler og udvikler og motiverer vores medarbejdere. Og så tager jeg også med mig, at jeg har fået meget ud af verdensmålene. Jeg vidste faktisk rigtig lidt om det, det var derfor, jeg meldte mig.